Hvad så, du er til min Adam Joe, og velkommen tilbage til en anden episode af min FIFA 21 reparer krig mod mit dem her. I dag så er det simpelthen blevet tid til, at vi skal reparere Huddersfield. Ja, yeah. Lige en video begynder, vil jeg gerne hurtigt sige, at de to mest requested kommentarer, jeg har fået på det seneste, det er, at jeg skal reparere Huddersfield, og at jeg skal reparere OB. Jeg tror faktisk også, den video, hvor det var, at jeg sagde, altså min reparerer Brøndby, der de, jeg ved godt, jeg ikke går efter det mest likede kommentar, men der var det sådan, at de to mest likede kommentarer, det var Huddersfield der, og det er også blevet requested siden, og jeg tænker, der måtte folk gerne have, at jeg skal reparere Huddersfield. Nej, det var meningen, at jeg skulle have OB i dag, fordi OB er det også meget requested. Og det er også meningen, at jeg vil tage OB næste gang. Men der er rigtig mange, der også begyndt at skrive, at de synes, det er irriterende, at jeg kun laver... Altså, jeg har lavet virkelig mange Superliga-reparer karrieremål til episode her på det seneste. Så jeg tænkte, vi gør sådan, at jeg tager Huddersfield nu. Og så når jeg kommer til livestream i gang næste weekend, tror jeg, så gør jeg det med OB der. Men det er for, at der ikke kommer for meget Superliga, fordi sidste livestream var med Superliga-hold Sønderjyske. Vi har en AGF-kamer kørende samtidig. Og hvis jeg så skal tage OB her, så bliver det måske lidt meget Superliga. Så derfor, så gør jeg det i dag med Huddersfield. Så bare roligt. Jeg skal nok gøre det med OB scene, i hvert fald, hvad så sammen, du er velkommen til. Vi er i gang. Til jer, der kan se, hvordan sådan en reparerkamer her fungerer. I kan lige hurtigt få reglerne her. Så mine damer og herrer, målet, det er simpelt. Vi skal vinde Champions League-finalen. Men der er selvfølgelig nogle regler. Regel nummer 1, det er simpelthen, at alle kampe skal simuleres på nær Champions League-finalen. Regel nummer 2, det er simpelthen, ja, det er ikke så meget en regel, men det er basically, at transfers kan være så urealistiske som overhovedet muligt. Så det vil sige, hvis jeg har lyst til at købe en anden spiller til klubben, så kan jeg gøre det. Om man passer klubben eller ej, det er lige meget, jeg kan købe spilleren. Og til sidst, men ikke mindst med dem her, det er simpelthen, at vi kører loose negotiation strictness og ingen finansiel boost. Så jeg kan ikke bare tilføje 100 millioner, hvis jeg har lyst. Og det sidste med dem her, skud til Darius D, fordi det her, det er selvfølgelig hans idé. Link tager på beskrivelsen. Now, heldigvis så er jeg jo allerede begyndt her på det sidste at lave holdet, inden jeg optager, hvilket som er dejligt, fordi at så behøver jeg ikke gøre det senere. Og som I kan se her, så er det faktisk ikke noget dårligt hold. Jeg vil sige så meget, jeg skal være lidt sige, jeg tror muligvis, vi kommer, altså subtext, det kan vi godt komme til at spille med. Jeg tror, vi kommer til at vinde championship, men jeg tror, vi har en chance om at komme med i top 6. Så det er målet for denne sæson. Men en ting, jeg gerne vil have ændret, det er sådan noget som, jeg ved ikke helt, fordi de gamle spillere, det er sådan set også de bedste spillere. Hvorimod de yngste spillere, det er de lidt værre spillere. Jeg kender ikke potentiale på så mange af dem. Jeg kender kun, jeg tror på Kuna og Aiting, det er de eneste to, jeg lige har hørt om før. Så jeg er ikke helt sikker på, hvem der har godt potentiale, hvem der ikke har. Men jeg kan sige så meget, noget vi skal have fået til at starte med, det er måske sådan noget som en ny højreback. Og så skal vi måske faktisk fyre... nej, jeg tror faktisk... jeg ved faktisk ikke, måske man kan ændre ham her pipe til en højreback. Jeg vil lige se, til det en ting, jeg er for sikkert, jeg skal have en ny angriber, fordi at ham her Ward her, han er 68 rated, 29 år gammel, og Campbell han er 32 år gammel. Så en ny angriber kunne være på plads. Men altså, hele holdet er forholdsvis ungt. Og der er nogle steder, hvor de er lidt gamle, men de kan nok godt lige holde en sæson mere eller sådan noget. Og når vi kommer i Premier League, så får vi selvfølgelig et finansielt boost. Så jeg tænker, planen er, at vi skal i gang. En ny angriber tror jeg, vi skal tage til start med. Men lige inden vil jeg gerne tjekke, om ham her Pipe her, han kan blive lavet om til en højre bak. Fordi han er den eneste, altså vi har ikke den eneste højre bak på holdet. Og han er bare den eneste, der, jo vi har faktisk en højre bak her. Men hvad hedder det, Pipe han er sådan, jeg tror den eneste, som, altså jeg gider ikke spille en 62 meter, så heller bruge en 69 meter højre midt. Det tager faktisk kun 4 uger for ham at komme til en højre bak. Så jeg tror faktisk ikke, jeg har brug for en ny højre bak. Jeg kan bare lave ham til en højre bak. Og there we go, sindssygt. Så jeg vil egentlig bare gerne have en angriber, og så er jeg sådan set tilfreds nok med holdet. Hvis vi lige kigger på budgettet her, det er ikke fordi vi har det bedste budget. Vi har faktisk ret lort budget, man kan sige, at vores lønbudget og ulønbudget kan vi godt skrue ned på en 20.000, så vi kan nok godt, vi kan nok ikke lige, jeg tror vi skal have sådan en 9,5 millioner har vi til at købe en angriber, hvilket som er mere end rigeligt. Fordi i første sæson, der er der sindssygt mange gode angriber, som jeg ved der findes, som ikke bliver sindssygt efter første sæson. Ja, 9,5 millioner har vi til at købe en angriber. Måske endda, vi kan spare så mange penge, vi skal købe to nye spillere. Sådan så, at vi måske også skal købe en ny... Jeg ved ikke, om vi kan købe en ny central defensive midt, fordi ham her Hockey, jeg ved ikke... Han holder ikke for evigt. Men jeg ved sgu ikke helt. Nej, så vi kommer så ikke til at have så meget i budget alligevel, fordi at jeg skulle bruge de fleste til... til lønbudgetter, fordi en del der havde kontakt i løbet næste år. Og jeg vil altid gerne have det på plads, så vi ikke mister nogen spillere lige pludselig på fri kontrakt. Men det betyder altså, at vi har brugt halvdelen af vores budget.
Stort set. Så vi har kun 5,6 millioner til at købe en angriber. Så det er lidt lort. Og there we go. Han bliver 70 rating med, så det er også fint nok. Han er nu højre back, og ser jo godt at se. Han er 22 år gammel. Lidt vildt. Han ligner godt nok 31, men sure. Men there we go. Vi har nu Pipas som ny højre back, og han er 70 rated, så ski, det er godt. Og Tommy Elphick, som er en af vores spillere, som der var på som reserve. Han er simpelthen smuttet til Norwich for næsten 1 million. Altså, der er ikke nogen grund til at have ham. Lad os få nogle penge ind for ham, mens vi kan. Eller ikke mens vi kan, lad os få nogle penge ind for ham. Bare fordi vi kan. Og der er gået 910.000 har han simpelthen fået ind. Og han er smuttet til Norwich. Så sindssygt. Og det er jo nemt at have vores første køb for den her, hvad hedder det, sæson. Og det bliver simpelthen Joshua Zirkzee. I kender ham sikkert godt. Vi har haft ham i en karriere mod, for jeg tror det var Aalborg. Vi lavede en reparerkamp med, hvor han var der. Og der er gået. Han kommer simpelthen ind for 3,5 millioner. Hvilket som er godt nu. Han kommer til at blive, altså han kommer til at blive meget mere værd forhåbentlig. Allerede forhåbentlig inden til januar. Men han havde en fødselsdagsfejring for Bayern på hvad hedder det, på 7 millioner. Det tænker jeg, det kan ikke passe. Så vi fik ned på 3,5, og jeg er egentlig meget godt tilfreds. Han er 83 rated, har et potentiale på 83-84, tror jeg. Så han er vores nye angriber. Og there we go med dem her. Det er simpelthen transfervinduet, der lukker der. Vi får kun købt Zirkzee og får solgt Elphick. Det er faktisk ikke det store, der sker. Men jeg er også okay tilfreds med holdet. Jeg håber, at de fleste af de spillere her, de er rigtig unge. Det er faktisk kun Schindler og Hock, som er over 30. Så jeg håber, at de her spillere, de bare kan fyre ud af, I kan gå op i rating. Og så håber jeg, at når vi kommer til januar, så ligger vi godt, fordi vi har ikke haft den bedste start lige pt. Som vi kan se her, vi har vundet 2 kampe, tabt 2 og spillet udgjort, så det er meget, vi har faktisk tabt 3. Så det er ikke bedste start, men med træning og sådan noget, og forhåbentlig nogle spillere, der går op i rating, så begynder det at blive bedre. Så top 6 kan helt klart stadig være muligt, men lad os komme ind til januar, og lad os se, hvordan vi klarer den. Og vi er ankommet til, hvad hedder det, januar måned, vi ligger top 6, hvilket er ret godt. Vi ligger dog lige præcis top 6 ved Brentford og Stoke lige helene. Men vi er i top 6, og det er godt at se, så sindssygt. Hvordan det angår holdet, så ser det egentlig okay ud. Pipa er gået 2 op, Schindler er gået 1 op, og det er Hock egentlig også, så det er godt at se, sådan de gamle, så går de op. Hammer er åbenbart vores målmand, hvilket som er en, okay. Så, hvad hedder ham målmand, vi havde før, jeg tror han hed Palette eller sådan noget. Han er bare blevet kaldt tilbage for lån. De har ikke været særlig glade for, hvordan han har klaret, men det vil sige, at vi har kun én målmand lige nu. Eller har vi også, har vi en anden? Jeg tror, vi har faktisk kun én målmand, åbenbart. Så det er lidt noget pis. Så Hammer her, han er 33 år gammel, så der er ingen tvivl om, at vi skal have en ny målmand. Men jeg ved ikke, jeg tror ikke, det kommer til at kunne lade sig gøre den her sæson. Måske kan det, jeg skal ikke kunne sige det, men det kan godt være, at vi først får en ny målmand, hvis vi kommer i Premier League. Men det ser ret godt ud med holdet. Grant er gået 75, og Zirkzee er gået op 70. Det er egentlig ikke helt tosset det her. Forhåbentlig så er holdet godt nok til at fortsætte den her steam her. Jeg ved ikke, om vi kommer til at det sted at kunne få nogle nye spillere ind, men jeg kommer i hvert fald til at køre en Benzema i stedet for Diakby. Men altså, jeg er egentlig meget godt tilfreds. Så altså, ja. Yeah. Ah, pis. Okay. Så ham her, Carol Eiting her, han er åbenbart også kaldt tilbage. Det er jo noget pis. Det er faktisk noget rigtig, rigtig pis. At vi har mistet vores målmand og Icing. Jeg håbede lidt Icing, han var spiller, som jeg havde ikke håbet, han var lånt ud, men det var han åbenbart, så han blev kaldt tilbage til Ajax, de dumme svin. Det skulle jeg måske lige have set, men det er ikke skide godt. Ja. De tænkte nok, de kunne skåle under os, Ajax. Det kan de ikke. Vi har fået Carol Icing tilbage. Vi fik ham for 570.000. Og der er nogen, der tænker, hvordan kan du få det? Men det er fordi, vi har byttet. Now, vi havde Adam Diakby, som var vores højre midt, som var 72 rated, men vi havde også her en Benze her, som var 73 rated. De var begge to lige gamle, og jeg tænkte, jeg vil hellere have Iking, eller Iting, i stedet for de to her. Så jeg har byttet rundt på Diakby, og så har jeg fået Iting ind i stedet for. Så dem har bare byttet rundt, og det tænkte jeg, det var det smarteste at gøre. Så Iting han tilbage, og nu er han ikke lånespiller, nu er han fast spiller i Huddersfield. Så jeg vil sige, det er business. Det er det, man kalder for best business. Jeg var ikke sindssygt meget for det. Det var faktisk, altså jeg var lidt i tvivl, om jeg skulle gøre det her. Men Louis O'Brien, han smuttede simpelthen til Klub Brygge. Han var udskiftet til Division Midt. Og han var egentlig meget god udskiftet. Men problemet var sådan, jeg vil hellere have en startende målmand, end jeg vil have en udskiftet central defensiv. Så derfor tænkte jeg, det var det smart at gøre at sælge ham, og så købe en ny målmand for de penge, vi får ind for ham. Fordi at vi har en 33 gammel målmand, som er 37 rated, og det holder ikke i længden. Og det er jo gode med dem at have en ny målmand ind. Det er som sagt, jeg tænkte, det var det bedste at gøre, fordi at Van der Voort, han var der.
70 rated. Han havde værdi på 3,6. Vi skal byde 5. Og jeg synes egentlig, det er, altså, det er egentlig fint, ja. Jeg er sgu bare tilfreds. Jeg vil hellere have, hvad hedder det, vores udskiftscentral defensive midt ud, og så få Van der Voort ind, som vi nu kan bruge som startende målmand. Så igen, Mojo, han er god med sin biz. Jeg kan min business. Og der vi går med dem her. Vinduet er over, og jeg er faktisk rigtig tilfreds ved vinduet. Vi startede egentlig i januar lidt ud hektisk, fordi vi havde mistet både vores målmand og Eiting. Til at de var lånespillere, de var blevet tilbagekaldt, og jeg tænkte, åh, det er lidt der pisse, fordi jeg kan godt beholde Eiting. Målmanden var lidt ligeglad med, men altså, det er stadig irriterende, jeg mistede ham for hammer. Men vi har fået Eiting tilbage, og vi har fået Van der Voort ind, så vi har fået alt i alt, så det har været en god måned. Hele holdet er min 70 rating, og jeg er egentlig rigtig godt tilfreds. Det holder, det skal bare have lov til at gro. Og så håber jeg, at det også er godt nok til at kunne komme i, hvad hedder det, i Premier League. Vi ligger lige nu uden for top 6, men vi ligger på lige mange point med Brentford, så forhåbentlig så har vi en god slut halv sæson, hvis man kan sige det på den måde. Men hold os fedt. Jeg er tilfreds med holdet. Det eneste, jeg gerne vil bytte ud, det er Schindler og Hogg, bare fordi de er gamle. Men altså, de er begge to godt rating, så altså, hvem ved, hvor lang tid de holder. Jeg er i hvert fald ret godt tilfreds med resten af holdet. Så vi skal hen til slutningen af sæsonen, og forhåbentlig ligger vi i top 6. Jeg vil være meget skuffet, hvis ikke vi går. Oh my god, men det må have, vi klaret den. Vi er med i top 6. Lidt vildt at se, at vi vinder over, hvad hedder det, Norwich, som i virkeligheden har vundet championship. Og det er sygt nok at se Watford med 119 point. Fuldstændig sindssygt, hvor vanvittigt mange point, man kan få i en championship. Men det er fordi, der er 46 kampe, men there we go. Vi er med. Vi er faktisk, vi kunne godt have fået en 4. plads, men to be honest, det vigtigste er bare, vi er med. Og damn, altså, det er ikke langt fra. Hvis vi bare havde tabt sidste kamp der, så kunne det godt være, at vi måske havde ikke klaret den. Men vi klarede den, og vi er simpelthen med i, hvad hedder det, playoffs. Så nu skal vi hen til playoffs, og forhåbentlig, så er vi videre. Nej, første kamp, husk at den, og vi spiller 2-1, vi vinder den første kamp. Dog så får vi udbændt mod, så vi skal bare score et mål mere. Men forhåbentlig, så altså, kan vi holde det, selvom 2-1, det er godt, vi vinder, men det er tæt, det tror jeg virkelig. Jeg er ligeglad, vi spiller. Han er 32 år gammel, jeg er ligeglad. Alright, solid første kamp. Kan vi få arbejdet gjort færdigt i kamp nummer 2? Det kan vi. Vi vinder 3-1, og there we go. Vi er simpelthen videre til playoffs-finalerne. Og jeg ved ikke, om vi skal møde. Enten Brentford eller Nottingham Forest, lad os se. Så here we go. Vi hovedsimulerer kampen, og vi spiller simpelthen. Vi taber 2-1. Alright, en ny sæson er over os, og jeg glæder mig utrolig meget til at se, at vi kan få den her sæson. Vores hold er jo blevet meget bedre siden sidste sæson, og jeg tror vi har, hvad hedder det, chancen om at rent faktisk kunne vinde det hele den her sæson. Jeg skal se, hvad der rykker ned. Vi har Burnley, der rykker ned. Vi har Sheffield og West Brom. Så Sheffield, West Brom og Burnley rykker ned. Lidt sjovt at se, at Burnley rykker ned. Det er ikke ligefrem, det er lidt vildt faktisk. Men there we go. Det er simpelthen holdene, som vi har i championship, som rykker ned. Hvis du husker, kigge på, der rykker op også. Vi har, jeg så, at vi havde Portsmouth. Vi har Peterborough. Og så har vi Sunderland. Så det er de tre hold, der rykker op. Og de tre hold, der rykker ned. Så vi har 9 millioner. Vi har faktisk rigtig godt lønbudget. Hold det op. Der er ingen synder for det her antal penge, der kan få dig godt ind. Men altså, jeg siger det bare ikke. I kender rutinen. Vi er kommet ind i den nye sæson, og det her, hvor det er, at spillere, de, hvad hedder det, det her, hvor det er, spillere, der kommer uden kontrakt, der er så geniale spillere uden kontrakt, der ligger her. Så jeg går i gang med at kigge spillet uden kontrakt, og forhåbentlig kan vi få nogle guldkorn ind. Men jeg vil sige, vores hold, det er godt nok, så jeg tror virkelig, altså, vi skal virkelig have nogle sindssyge spillere uden kontrakter. Fordi at Huddersfield, altså, alle spillere er snart guldrated minimum, så det, altså, der skal virkelig komme noget godt. De fleste af jer så ham nok ude på, hvad hedder det, forsiden, og jeg tænkte, jeg køber ham, fordi han har et rigtig godt potentiale, Amad Diallo, Traore, så jeg tænkte, vi tager ham ind. Jeg ved ikke, om han kommer til at blive noget, altså Chixi kommer nok stadigvæk til at overgå ham, altså vi har ham, og han kommer til at være bænkspiller, så hvis han lige pludselig overgår, hvad hedder det, altså jeg tager ham ind, fordi han er jo gratis, så det vil være dumt ikke at gøre det. Jeg tror ikke, han kommer til at gøre noget, han kommer nok til at sidde på bænken, vi kommer nok ikke så meget til ham, men altså vi kan lige så godt tage ham ind. Nu hvor han er gratis. Så there we go. Traore er vores nye udskiftsangriber. Lad os se, om han kan gøre det. Lad os se, om han gør det godt for os den sæson. Alright, så vi har vores første lille problem her. Det er simpelthen ham med Jonathan Hogg her. Han har simpelthen valgt at have indstillet karrieren efter sæsonen. Og det betyder, at vi skal have en central defensive midt uanset hvad. Jeg tænker, vi kommer til at bruge ham i sæsonen. Jeg tænker ikke, jeg har brug for at købe en ny lige nu. Fordi vi har måske råd til en, der er måske lidt værre end ham. Men som yngre. Og så det jeg tænker, det er dumt, så skal vi bare købe en ny senere hen måske. Så jeg tænker måske det jeg gør, det er bare, hvad hedder det, bruger ham og så køber en ny næste sæson. Men han indstiller karrieren. Det er selvfølgelig pisse ærgerligt, men ja, sådan er det.
Og there it goes, så slutter vinduet simpelthen, og som I nok kan se, jeg har faktisk ikke valgt at bruge penge. Vi har 13 millioner, eller 5 millioner, fordi vi lige har solgt, hvad hedder det, ham Brown der. Men jeg har ikke tænkt mig at bruge nogle af dem. Af den simple årsag, jeg synes, at det er en god idé at spare op, fordi hvis vi kigger på holdet her, så kan vi se, at det hele holdet er meget jævnbyrdigt i F, hvad det gælder, hvad hedder det, overall. Der er lige Grant, der er 79 rated, og så er der Van der Voort, som er laveste rated, som er 73 rated, så det er ikke det store. Og okay, Torfor Lohr, IC, de er 73 rated, så det er ikke den store forskel, der på deres ratings. Og jeg skal have byttet Hawk ud, fordi han kommer til at indstille karrieren, hvilket er lidt ærgerligt, for han er faktisk lige gået op i 75. Og så skal jeg altså bytte Shield ud snart. Det er de næste to spillere. Men så længe de begge to er gode, så ser jeg ikke nogen grund til at skifte ned lige nu. Jeg tænker heller, at jeg vil vente, indtil jeg får flere penge for at komme Premier League, og så skifte dem ud. Fordi at det vil bare være det smarteste at gøre. Så derfor så bruger jeg ikke nogen penge. Og det hold her, det skulle meget gerne, hvad hedder det, ja, forhåbentlig vinde championship. Vi skal i hvert fald op i den sæson her. Det er 100% målet. Hvis ikke vi går op i den her sæson, så er vi fejlet. Så ja, lad os komme hen til januar, og lad os se, om vi ikke ligger nummer 1. Alright, vi er kommet til januar, så vi kan se, så ligger vi på en anden plads, hvilket som er rigtig, rigtig positivt. Man kan sige, hvad hedder det, jeg tror faktisk, jeg sad og tænkte over, mens jeg simulerede, måske er det faktisk positivt, at jeg, hvad hedder det, jeg ikke gik i Premier League sidste sæson, fordi det betyder, at vi nu har to sæsoner i Championship, og jeg tror måske godt, det kunne ske, at hvis vi gik op sidste sæson, så ville ryge ned igen, og så kom i Championship, så vil det sige, at vi skal bruge tredje sæson i Championship, nu hvor vi kun skal bruge to sæsoner i Championship. Så det vil sige, at vi basically havde en sæson i Premier League, som bare var der for at rykke ned igen, og så i Championship igen, så det vil sige tre sæsoner, hvor vi ikke rigtig fik noget af det. Så jeg tror faktisk, jeg er meget glad for, at vi blev i Championship, fordi at vi kan bare udvikle på vores hold, samtidig med at vinde en masse kamp, så det vil sige, at manager-raten går ikke ned. Og jeg er egentlig alt godt tilfreds, vi ligger på en anden plads med et rimelig godt hul ned til West Brom. Nej, ikke West Brom, til Forest. Så Nottingham Forest, og jeg kunne godt forestille mig, at West Brom, de måske kunne snuppe den for os. Men altså, vi ligger på en anden plads, vi klarer den markant meget bedre end sidste sæson, og det er det holdet. Det er ved at være et godt hold, det her. Grant, han er blevet 81 rated. Jeg synes, det er vildt, hvor hurtigt han går i rating. Der er nogle spillere, som der ikke går så hurtigt, som for eksempel ham her Tofolo her. Men ellers så synes jeg faktisk, alle de kører ret hurtigt. Van der Voort blev 75, hvad hedder det, Sirkse 76, Bakuna 77, Mbenze 77. Det er lidt ærgerligt, at Hock han smutter, eller ikke Hock han smutter, men Hock han stopper, fordi han er jo han er blevet 75, samtidig med at han også, hvad hedder det, er gået op i den sæson. Altså han er gået en op, så han har faktisk kørt det godt, og så Schindler også her, han er også gået op. Eiting og Tofolo, det er nok dem, jeg er mest skuffet over, også Kongolo. Men altså, på et eller andet tidspunkt, vi har set det før, lige pludselig så kan de gå, de kan bare have en sæson, hvor de går en op, og så næste sæson, der går de fem op. Så det kan være, at det kommer til at ske næste sæson, men altså det hold her, det kommer 100% sikkert til at gå op, fordi altså, det er et godt hold, der er. Sådan er med dem her, vi er kommet til slutningen af januar. Jeg kan igen se januar med den samme tankegang. Altså der er ikke nogen grund til at sælge eller købe nogle spillere, fordi holdet det er igen, det er meget jævnbyrdigt. Selvfølgelig Grant han er den eneste, der lige stikker rimelig hårdt ud. Men hvad hedder det, jeg er rigtig godt tilfreds. Og jeg sparer bare penge sammen til den sæson. Vi har 15 millioner, 61.000 uden lønbudget, som sagt, han skal skrues ned, hvis det skulle være. Til sådan her, så vi har 15 millioner. Så masser af penge har vi. Lad os komme ind til slutningen af sæsonen, og lad os håbe på, at vi er top 2. Det vil gå med dem her. Det slutter simpelthen der. Vi får en tredje plads, hvilket som betyder, at vi skal i gang med playoffs. Jeg er lidt ærgerlig over, at vi skal i playoffs, fordi det kan man sige, nogle gange så er det meget held med, hvem man skal, altså, hvem man skal møde, og hvordan resultatet bliver. Så jeg håber, at heldet er med os. Men vi kan se her, at vi har en virkelig dårlig, hvad hedder det, manager rating, og jeg tror muligvis, jeg ved ikke, om der er nogen, der er sure i holdet. Jeg skal ikke kunne sige det, men en ting er for sikkert, Van der Voort, han er vanvittig. Han er gået fra 72 til 77 i den her sæson. Vi har Sirkse, som er blevet hele 78, fordi han var 69, da vi købte ham. Så han er også gået, 9 op på to sæsoner. Jeg er rigtig, rigtig godt tilfreds med holdet. Hock her, han er begyndt at derate desværre, men han er det samme, som var i starten af sæsonen. Alt i alt er godt tilfreds med holdet, og jeg tror, det hold her, det skal sagtens kunne tage os til, til Premier League. Så lad os komme i gang med playoffs, og lad os håbe på, at vi vinder. Men here we go, første semifinal imod Birmingham. Vi er på udebane, og vi spiller 3-1, så det ser ret komfortabelt ud, det her. Så allerede nu, så ser jeg frem til finalen. Oh god. Der er simpelthen endnu et evalueringsmøde planlagt. Altså, I har lige lavet et evalueringsmøde for 12 dage siden, og nu er I simpelthen bestemt sig for, ved du hvad? Tager lige snak igen. Jeg ved ikke, hvorfor manager rating er så lort. Altså, der er ikke nogen spillere, der er sure i klubben. Der synes, altså, alle er enten tilfredse, eller glade, eller meget glade. Men lige pludselig, så har folk bare valgt at være sådan, ved du hvad, vi kan ikke lide dig. Jeg ved godt, at jeg ikke har oplevet en del af målene, men altså, vi lige om lidt, altså, vi mangler én kamp, så vi Premier League. Så jeg går med den her kampen om, hvad jeg tror ikke nok bare bliver, hvad hedder det, kampen om, vi skal i Premier League, men også kampen om, jeg skal fortsætte som træner her. Vi hurtigt simulerer kampen,
og vi spiller 1-0. Vi går i Premier League, Grant scorer efter 9 minutter, og that's it. Vi er i Premier League med dem her. Jeg er rigtig godt tilfreds, men jeg ved ikke om det er nok til at få mig til at beholde i klubben, fordi jeg er først i Premier League nu. Spørgsmålet er bare, om jeg stadig skal være i klubben, fordi de er jo ikke glade for, at jeg kigger op på sådan en måde. Altså, jeg forstår det ikke helt. Vi har turneringsspillere, vi er med i Premier League, og alligevel siger de bare lidt, ved du hvad? Vi skal lige overveje, om vi gider have dig. Alright, så here we go. Ny sæson, tredje sæson, og vi er endelig i Premier League. Det er holdet, som det sidder nu. Vi skal selvfølgelig have en ny central midt, fordi vi har mistet Long. Jeg har aldrig glemt, hvad han hed. Men jeg er egentlig godt tilfreds med holdet. Jeg håber virkelig, at en del af de her spillere her, som Mbenza, Bakuna, Pipa, Cirkse og Van der Voort, de måske kan blive 80 rated i dag, eller i slutningen af den her sæson her, fordi det kunne være sindssygt allerede at have så mange 80 rated spillere på holdet. Og som sagt, jeg tror faktisk, jeg er ret glad for, at vi skulle bruge en sæson med Championship, for vi har nu bygget det hold her, som jeg sagtens tror kan overleve. Så lad os se, hvor mange penge vi har. Vi har... Okay, jeg troede, vi havde lidt mere, og det er også lidt vildt at tænke på. Vi havde 5... Altså, vi gik ind til den her sæson her med 15 millioner ekstra. Så altså, vi har stadig 42 millioner til at købe en ny central defensive midt. Men jeg håber lidt, jeg kan måske forhandle mig frem til en central bak, men vi skal i hvert fald have en central defensive midt, uanset hvad. Der findes simpelthen ikke noget bedre end... altså, jeg siger det bare, jeg går uden kontrakter. Det der billede, der jeg gør med dem uden kontrakter, det er fantastisk. Vi køber Amadou, og jeg kan huske, jeg havde Amadou i en karrieremode, hvad hedder det, som jeg kører off-cam, altså bare privat. Jeg har en karrieremode der, hvor jeg har Amadou på holdet, og det er jo lidt sjovt, fordi jeg ved, han er god. Så jeg så ham på uden kontrakter og tænkte, hvor gammel er han? Hvor god er han? Hvad kan jeg få ham for? Jeg kan selvfølgelig få ham gratis. Men ja... Vi har fået Amadou ind gratis. Han er 29 år gammel, hvilket som er lige til den ældre side, men han har i hvert fald stadigvæk en 3-4 sæsoner i, så håber jeg. 78 rated, helt gratis central defensive midt. Og han er simpelthen vores, ja, som sagt, vores nye central defensive midt. Så Ibrahim Amadou. Altså, det er som om guderne, de har hørt min bøn om, at jeg skal bruge en central defensive midt. Jeg gik ind på uden kontakter og tænkte, jeg skulle lige kunne kigge, fordi det skal da ikke noget væve. Og der var han. There we go, ny central defensive midt. Det vil sige, nu har vi ordentligt mange penge. Vi kan først og fremmest sælge Schindler, hvorefter at vi så kan bruge de penge, plus dem vi allerede har i forvejen, til at købe ny central bak. Så jeg tænker, jeg kommer til at splashe cash på ny central bak her. Ja. Og vi kommer nok heller ikke til at få Christopher Schindler solgt alligevel, fordi han indstiller kan i sæsonen. Og der er ikke nogen, der gider at bruge penge på en spiller, som indstiller kan. Det er lidt sjovt, at både ham, der skiftede sidste sæson, ham der smuttede sidste sæson, ham der, jeg tror han hedder Long og sådan noget. Det er sjovt, at han og Schindler, de begge to stopper sådan 33-årige. Det synes jeg er lidt sjovt, fordi 33 år, ja, det er vel et sted, man kan stoppe, men det er bare slet... Det er alligevel lidt ungt, man stopper. Men altså, fair nok. Jeg kan ikke ændre på det. Og det vil gå med dem her, vi får simpelthen købt en central bak ind. Tanguy Nkwasi, som er lige så god som, hvad hedder det, Schindler. Dog så er han 12 år yngre, har potentiale på hele 85, og han er simpelthen vores nye central bak. Så velkommen til Huddersfield. Bare du ved, for ham der på guard ind her, så ham, havde han havde et okay potentiale, og han var ikke særlig højt rated, men jeg tænkte, han var uden kontrakt, og køber ham bare, det er ligesom Traoré, så han er inde i klubben, by the way, hvis der er nogen spørger, men det, han er der bare, så ja. Så vi har købt Luka Netz, det vil sige, jeg købte ham, han var uden kontrakt, og tænkte, ham skal jeg da have, fordi Luka Netz, det er Luka Netz, han er vanvittig. Spørgsmålet er, om jeg spiller ham frem for Toflo, det tror jeg muligvis faktisk, jeg vil gøre. Så jeg kønner kamp mindst, men jeg tror faktisk muligvis, at det vil automatisk bare, hvad hedder det, gøre ham til udskifter, men i hvert fald, vi har Luka Netz. Jeg behøver ikke reducere, men I ved stort set godt, hvem man er. Han var ude kontrakt, tænkt, fedt mand, lad os få ham ind. Lad os håbe på, at han kan flyve ud af den her sæson. Lad os se. Det er faktisk efterhånden lidt vildt, hvad man kan finde på ude kontrakt. Wendel her, som er fra Leverkusen, han var også ude kontrakt. Og jeg ved godt, jeg sagde Nets, jeg vil spille ham frem. Men når Wendel han er der, så bliver jeg nødt til at spille ham. Han er 29 år gammel, så han er lidt ligesom Amadou. De er begge to lige gode, de er begge to lige gamle. Og jeg tænkte lidt, jeg fik faktisk en idé. Jeg sælger Toffolo, og så kommer de her to til at blive fremtiden, så fordi der er ikke nogen grund til at have Toffolo. Så Wendel han er vores nuværende angriber, og Nets, jeg håber han kan overhale på et tidspunkt, men jeg ved ikke, nu hvor han sidder på bænken, så er jeg ikke sikker. Men en ting er for sikkert, og det er, at Wendel han er vores nye, hvad hedder det, han er 100% vores nye, hvad hedder det, starter. Så forhåbentlig kan vi få solgt Toffolo inden længe. Måske det er også Brown, jeg tror faktisk også at prøve at sælge Brown, ja. Og there we go, så er både Toffolo og Brown begge to smuttet. Brown til Besiktas her, og Toffolo til Braga. Og så får vi også lånt ham her Edmund Greens ud. Så lidt penge for vind der, for at fuldstændig bytte hele venstreback-situationen ud med Nets og Wendel. Så det vil sige, at de fik lige lidt penge tilbage der, fordi de tog de jo selvfølgelig gratis. Så det vil sige, nu er på 60 millioner. Så vi er tilbage ved at have lidt penge igen. Jeg tænker dog ikke, jeg ved ikke, måske kunne jeg godt tænke mig at købe
en ny central defensive midt på et tidspunkt i stedet for Eiting, men jeg tænker, jeg giver i hvert fald lige en halv sæson mere. Måske endda også Kongolo, de to. Ja, hvis ikke de to lige snart begynder at gå op, så er det godt, jeg skal have tænkt over at bytte dem ud. Det har været en god start. Vi har fået masser af spillere ind gratis. Kwasi, han er den eneste, vi har købt for 5 millioner. Amadou, Borgata, Nets og Brindle, dem har vi alle sammen fået ind gratis. Og så har vi fået nogle spillere ud, så stille og roligt januar, det er august. Stille og roligt august måned. Vi har to mål for den her sæson, og det er 100% overlevelse og udvikling. Så jeg håber sådan noget som Kwasi, Kongolo og Eiting, de kan begynde at fyre ud af, for det er den, der mangler. Og så håber jeg, at vi ser selvfølgelig sådan noget som Amadou, Mbenza, Pipa, Cirkse og Van der Vorte og sådan nogle spillere komme i 4 trading. Men ja, vi skal bare overleve, så lad os komme ind til januar, og lad os se, hvor vi ligger. Vi er ankommet til januar, og vi ligger på en 11. Så det kan faktisk være, at vi måske kan sigte efter bedre end... Okay, jeg tror ikke, vi kommer til at sigte efter at komme i top 6 eller top 7. Men 11. pladsen, det vil jeg med glæde tage i vores første sæson her i Premier League. Jeg er rigtig, rigtig godt tilfreds, og hvis vi ligger så godt, så må det vel være fordi, at nogle af spillerne, de er gået op, og det kan jeg se her, de er. Cirkse er blevet 81 trading, han flyver ud af lige nu, det er godt at se, og det samme med Van der Vort. Sådan nogle spillere som Pepe og Benzet, de har selvfølgelig stadig vej nu, men må ikke godt, det kan lade sig gøre. Eiting, han står stadigvæk stille. Det er ikke skide godt at se. Jeg giver ham en hel sæson. Det er en ting, der er sikker, fordi når det går så godt for os, så synes jeg ikke, der er nogen grund til decideret at skifte ham ud. Men det kan godt være, Eiting, han skal virkelig... jeg bliver nødt til at bytte ham ud snart, hvis ikke han kommer til at gøre noget. Fordi Amadou, han er gået op. Eiting er gået op. Amadou, han er altså... han er altså lige lidt ældre. Men uanset hvad, godt tilfreds med holdet. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at gøre noget, for jeg vil egentlig gerne bare spare penge. Og spare så mange penge sammen, og bare bygge på. Så jeg ved ikke, om der kommer til at ske noget i januar. Nej, jeg kommer til at hoppe forbi, deadline day i januar. Men der skete ikke noget, kan jeg sige. Vi købte ikke nogen, vi solgte ikke nogen. Jeg kommer bare til at gå ind til slutningen af sæsonen. Forhåbentlig kan vi måske klare lidt bedre. Rykke et par positioner op. Vi får se. Lad os komme ind til slutningen af sæsonen, og lad os se, hvor vi ligger. Så selvom vores hold måske er gået opad, så har vores hold åbenbart endte på den 14. plads, men det er også fint nok. Jeg havde regnet med, at vi ville ende her omkring, så det er ikke bare overladet og glade, og nu kan vi begynde at se fremad forhåbentlig. Som sagt, 14. plads er fint, vores hold ser okay ud. Jeg skal nok have byttet Eiting ud, jeg tror måske, jeg skal prøve at se, om jeg skal nok kunne købe en ny. Men lad os lige hurtigt kigge på her, Cirkse er blevet 83, my man Grant, han er stuck i 84, men altså så længe han bare bliver 84 for evigt, så er det fint. Men altså, Bakuna er blevet 80. Benz og Pipa står lidt stille også, men igen, altså, jeg ved ikke, jeg kommer ikke til at skulle skifte ud lige forløbelig. Eiting er nok det næste, jeg gerne vil have ud. Selvom at det piner mig at sige det, så har han ikke rigtig gjort det, han har ikke rigtig rykket sig, som jeg håbede. Van der Vort blev 82, my man, ham kommer nok ikke til at bytte ud på noget som helst tidspunkt. Men alt i alt, okay tilfreds. Men lad os komme hen til en ny sæson, og lad os se, om vi kan få en ny central defensive midt. Måske er der en ligesom Amadou, selvom jeg vil nok gerne have en, der er ung, fordi at nu både Brindle og Amadou, eller det vil sige kun Amadou faktisk, han er 30 år gammel, så ja, det er ikke vanvittigt godt. Vi kommer til en ny sæson, og jeg er lidt overrasket over, at det vi overlevede, det ikke rigtig giver os det helt store lønbudgettet. Vi har, altså, vi kan måske købe én spiller, og that's it, fordi vi har virkelig ikke fået mange penge fra at få en 14. plads. Men altså, typerne, så længe det hold her, det bare begynder at gå op i rating noget mere, så er jeg meget tilfreds. Men der er ingen tvivl om Eiting, jeg skal have ham solgt, så det første jeg gør, det er at putte ham på listen. Kigge om der er en ny på uden kontrakt, eller så må jeg bare se, om jeg kan få ham solgt, fordi han rykker sig ikke. Så ja, desværre, men det skal ske. Bakayoko, han stod uden kontrakt. Han var simpelthen uden kontrakt. Og jeg tænkte, ham skal jeg da have. Så vi har købt 81 rated Bakayoko. Han er faktisk kun 28 år gammel, jeg troede han var ældre. Det vil sige, at han i virkeligheden er sådan 25-24 år gammel. Men ja, 24 er han så. Men altså, hold da op. Han er uden kontrakt, 81 rated. Det er så simpelt, det skal ske. Hold da kæft. Okay, så ham her, Ronald Araujo, han var der også. Og han har rigtig godt potentiale, men problemet er, at jeg tror, han har været uden kontrakt i en del tid, fordi han er 73 rated i virkeligheden lige pt. Og han har potentiale på 83, og han er stadig 73 rated 4 sæsoner inden, så han har ikke rykket sig en eneste meter. Men jeg tænker, ved du hvad, lad os få ham ind, bruge ham som en potentiel udskifter. Så altså, jeg siger bare, at vores bænk er faktisk rimelig solid. Men there you go, ny udskifter. Så jeg tror, at Bak til hvem end der, ja, I don't know, det kan være, han kan gøre noget på bænken. Nu kan Nets have blevet 3 rating bedre siden sidst, så måske kan han gøre noget, who knows. Og det vil gå vinduet over, 2 spillere ind, ikke det store, Bakayoko kommer til at blive, han er vigtig for os, fordi han er allerede 80 rated, og han er ikke sindssygt gammel. Det næste jeg tænker, jeg skal bytte, det er sådan noget som Kongolo, måske endda Wendel. Vi skal i hvert fald hen til slutningen. Eller ikke slutningen, jeg skal nærmest sige slutningen. Vi skal hen til januar, og forhåbentlig så ligger vi godt. Vi har stadigvæk, jeg siger det bare godt, vi har rimelig godt lønbudget stadigvæk. Og I kender rutinen, jeg tror jeg prøver at gemme på de penge her til sæson. Så ja,
Man kan godt sige, at vi ikke har rykket os sindssygt meget på et år. Vi ligger på en 12. plads, stadigvæk bag West Ham. Men to be honest, altså, så længe holdet bare kan blive ved med at gro, så på en eller anden tid, så burde det slå igennem. Jeg er irriteret over, at Mbeumo og Pepe, de begge to er en lille bitte smule skåret i stød. Også bare fordi de begge, altså, Mbeumo er 27, Pepe han er, 25, så han kan stadigvæk godt lidt. Men altså, Van der Voort blev 85, Grant 86, CXC 85. Jeg tror 100p næste skal bytte ud, det er 100p Kongolo. Og så skal det nok være Kongolo Wendel. Jeg tror det næste skulle bytte ud, fordi at Kongolo han er stok på 77. Han er også 29 år gammel, Wendel er 30. Så der er ingen tvivl om, at det bliver Kongolo og Wendel, der skal næste. Som der skal ud. Måske en dag, jeg kan overveje at putte Araujo ind i stedet for, fordi at han er jo trods alt 24 år gammel, har et rimelig godt potentiale. Og han har kun to range bagefter nu, så jeg kan godt være, at jeg bruger ham. Ja, så er der ikke så meget. Måske på et tidspunkt, det er næsten, at jeg burde egentlig at følge Luka Netz ind frem for Wendel. Det tror jeg faktisk måske vi gør den her sæson, fordi vi kommer alligevel ikke til at komme med i jeg tror vi er rimelig sikre på at vi kommer til at rykke ned. Og vi kommer alligevel heller ikke til at komme i europæisk hoved. Vi skal basically bare spille om at blive i midten. Så jeg kan lige så godt give de to her spilletid, og så kan de rykke op. Jeg ved ikke om de kommer til at spille Kongolo og Wendland frem for, fordi at de er højere rating. Det håber jeg lidt ikke, fordi jeg vil gerne have de to her fra spilletid nu. Men en ting er sikkert, og det er at holdet ser godt ud. Jeg er voldsomt tilfreds med fra Vought, Cirque og Grant. De tre, det er vanvittigt så meget de flyver lige nu. Så ja. Og det vil gå ind og vindue over, der sker intet, og det holder det skal, altså jeg ved ikke, ja, som, altså de spillere, som jeg har inde nu, som, Nets, Araujo og Aiting, dem har jeg måske inden, fordi de kommer kun til at være inde i kort tid. Jeg ved godt, at Kongolo, Wendel og Amadou, de er alle sammen bedre, men jeg vil gerne sige, hvis I rent faktisk får spilletid, som jeg lidt håber, så kunne det være fedt, hvis de ikke bare lige kunne flyve det ud af. Men vi skal i hvert fald have slutningen af sæsonen, og jeg ser, hvor vi ligger. Okay, så vi slutter på en 10. plads, men det er ikke det, som der overrasker mig. Fordi ja, det er fedt, vi slutter på en 10. Det er bedre end sidste sæson. Det er vores bedste indtil videre, og det kommer nok forhåbentlig til at give os lidt ekstra penge. Men, mine damer og herrer, vi har fundet FA-koppen. Jeg så, vi var i finalen mod Liverpool, og tænkte, det er sygt i finalen, men jeg tror ikke, vi kommer til at vinde den. Men vi vandt den, så vi har vundet FA-koppen nu. Hvilket som er lidt sjovt. Så altså, det kan vi altid, det er jo altid noget kæmpe positivt. Og vores hold ser sådan her ud. Aiting kunne måske blive noget i fremtiden. Jeg kommer stadigvæk til at fyre Amadou ind. Men Aiting han er begyndt at gå lidt op. Araujo er faktisk også begyndt at gå op, hvilket er fedt at se. Så jeg tror faktisk, ja, det er officielt nu, jeg kommer til at bruge Araujo frem for Kongolo. Så jeg tror ikke, jeg kommer til at decideret købe en ny central back. Jeg tror bare, jeg kommer til at sælge Kongolo. Nets derimod, han kommer nok, jeg ved det ikke. Jeg sidder måske lidt over, hvad man skal sælge ham igen, for han er ikke rigtig gået så hurtigt. Jeg har lidt en plan til sæson. Fordi jeg tror, vi kan få en rigtig, rigtig god venstrebakke ind. Så jeg tænker, at vi sælger Kongolo, vi sælger Nets, og så kommer vi til at måske også sende Wendel, og så kan vi bruge de penge, plus dem, vi får allerede inden for ny sæson, plus dem, vi allerede har nu. Vi kommer til at få sindssygt mange penge til måske at købe en ny venstrebakke. Og ja, lad os kigge på holdet her. Van der Voort 87 rating, han er sindssyg. Grant og Cirkse, begge to 86 rating. Mbeumo står stille på 79, ham vil jeg også gerne have byttet ud. Men der er ingen tvivl om, at det her er noget omkring i forsvaret, at der kommer til at ske en næste sæson. Men vi har vundet FA Cup'en, det giver os forhåbentlig lidt penge. Og det samme gør det, at vi stod på en 10. plads. Så ja, 262.000 i lønbudget. Lad os komme ind til en ny sæson, og lad os se, hvor mange penge vi har. Det er helt klart bedre. Det er helt klart bedre det her. Det er ikke, altså det kunne have været bedre. Det kunne have været meget bedre, men ved du, det er fint nok. Vi skal selvfølgelig stadigvæk se, om vi kan få solgt sådan noget som Wendel og Wendel og Nets. Så det første jeg kommer til at gøre, han er begyndt at derate. Manden er 21, han er begyndt at derate, fordi han er skadet. Det er fuldstændig sindssygt. Så får jeg ham til transferlist, og det samme med Wendel her. Så skal vi se, om vi kan få en ny venstreback. Jeg tror virkelig vi kan få noget der er vanvittigt. Så i år, jeg tror det kommer til at blive godt år. Nej, vi skal også sælge, vi skulle også sælge Kongolo, for fanden da, Kongolo 78 rating, jeg ved godt, han er 78 rating, men Araujo, han har indhentet ham sindssygt, plus han er 30 år gammel Kongolo, så det er no-brainer. Well, there we go, 2 flumids med Kongolo og Wendel, smutter begge 2, 15 og 12 millioner, så vil sige, at vi næsten får 30 millioner ind for de to spillere her til sammen, og det vil sige, lige nu der har vi, 64 millioner til at kunne købe en ny venstrebakke. Jeg tror ikke, jeg kommer til at bruge dem alle sammen, fordi jeg kan godt lide at spare på nogle af pengene, men altså hvis det skal til, vi skal have brugt sindssygt mange penge på venstrebakke, så er selvfølgelig det, der skal ske. Men venstrebakken, ja, vi kommer til at, jeg tror, synes, når vi har fået en ordentlig venstrebakke, så har vi fået, forsvaret fuldt færdigt. Det kan godt være, at Arlucci, han kunne have 77 rating, men han har til gengæld, altså vi har været der i en halv sæson som første centralbakke, og han går virkelig godt op i rating. Det er 100p ham, der kommer til at komme ind og spille. Jeg tror muligvis, jeg ved ikke helt, jeg sidder lidt og overvejer, om jeg måske skal gå efter at sælge Amadou også, og så prøve at køre Aiting. Eller så skal jeg sælge Aiting, og så bare køre med Amadou. Amadou, han er godt nok 31 år gammel, så det er lidt risky.
Men ved du, jeg tror faktisk, jeg vil sælge Iting. Jeg tror faktisk bare, jeg beholder ham. Du har tænkt over det. Åh, oh, det er ikke god med det. Men han Ryan Aitnui er simpelthen ankommet til Huddersfield. Vi kører for West Brom faktisk, hvilket er lidt sjovt. 55,3 millioner. 55 millioner. Lidt peberet, fordi han er jo... Altså, han er ikke engang 20 millioner. Altså, det er jo mere end 20 millioner, hvad han rent faktisk er værd. Men han er en ung spiller. Vi skulle bruge en venstre bak, og jeg sad og kiggede en del tid, men jeg fandt ham endelig. Og Ryan Aitnui, han er simpelthen vores nye venstre bak. Han har godt potentiale. Han er ung. Så forhåbentlig, så... så kan den smukke mand her gøre en forskel. Vi kommer ikke til at bruge en ny venstreback senere, så nu er den plads i hvert fald sikret, håber jeg. Og tror. Ja, jeg siger det bare ikke også. Spillet uden kontrakt, det er fuldstændig sindssygt. Leo Sharpe, jeg huskede ham. Da jeg så hans ansigt uden kontrakt, så tænkte jeg, det var sgu en, jeg havde i Brøndby, kan jeg måtte i 20, og han var da egentlig ret god. Så jeg gik igen og kiggede på ham. Jeg købte ham, fordi jeg tænkte, han er gratis. Der er ingen grund til ikke at købe ham. Han er 78 rated. Og han er 26 år gammel, så allerede der, så er han bedre end Mbenza, fordi Mbenza, han er, hvad hedder det, ja, han er 2 år yngre, men altså Mbenza står stok, og det kan være, at Sharpe, han kan rykke over. Så there we go, ny højre midt, forhåbentlig kan han blive 80 rated, måske den her sæson, hvis han kan det, plus Arda Utu kan det. Det er selvfølgelig, jeg vil sige, at vi måske har chance for at komme til Champions League, fordi vores hold er sindssygt. Så ja, og there we go, vinduet er over, og jeg er mere end tilfreds med det hold her. Det eneste, der lige nu er, det er, at Arda Utu og Jabba, de begge to er under 80 rating, men jeg håber, at når vi kommer til januar, så er de begge to over. En ting er for sikkert, og det er, at jeg har fuldstændig glemt, på grund af vi vandt FA Cup'en, så er vi jo med i Europa League. Jeg ved ikke, om vi kan vinde den, men altså, gratis penge, så er det gerne imod. Vi kommer nok ud af gruppen, så fedt, lad os gå til januar, lad os se, hvordan vi klarer den. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige. Vi ligger på 9. plads, og vi ligger jo sådan set kun 6 point efter Arsenal, eller vi ligger kun, hvad hedder det, 6 point efter, eller 8 point efter Spurs. Jeg er dog en lille bitte smule skuffet stadigvæk. Man kan sige, jeg burde ikke være skuffet, når City ligger 2 point foran os, men altså, jeg havde lidt håbet, at vi kunne lagt bedre. Altså, vi er stadigvæk med i det, og der er stadigvæk en halv sæson tilbage, men ja, det er ikke skide godt det her. Hvis I lige kigger på holdet her, så ser det egentlig meget fint ud. Araujo, han er gået en op, Jabba er gået en op, så... Jeg håber lidt, at Arturo kan gå i 80 den sæson, for hvis ikke kan det, så kan det godt være, at jeg skal skifte herimod. Men alt i alt er jeg godt tilfreds med ham, det er vildt at se, at Amadou, han er gået 2 op i den her sæson, selvom han er 31 år gammel. Bakayoko er gået op, Aitnuri er gået op, Kwasi er blevet, tror jeg faktisk, men Van der Voort, Cirkse, Grant, altså hele holdet er vanvittigt. Der er bare de her få spillere som Sharpe og Arturo, som jeg skal lige se an, fordi det kan godt være, at jeg skal bytte dem ud. Jeg håber, at Arturo, han kan flyve det ud af, for jeg har meget håb på ham. Jeg håber for ham. Men det kan godt være, at hvis han kun går en op og bliver 79 rated, så skal vi have ham ud i næste sæson. Men nu må vi se. Jeg følte ikke helt, der var den store grund til at have Mbenza i klubben længere. Fordi han lagde der bare og tænkte, han er, mens han stadigvæk har altså lidt alder, eller han stadigvæk er lidt ung, så kan vi lige godt få penge ind for ham. Men så han smutter simpelthen til Atletico Bilbao for Atletico Bilbao for 21 millioner. Så ja, jeg tænkte, det er gratis 21 millioner, vi lige får ind der. Så det sparer bare op til næste sæson. Og det vil gå igen og slut. Mbenza er den eneste, jeg smutter for klubben. Og ja, alt jeg kan håbe på nu, det er bare, at vi får Araujo til at gå ud af, og altså bare flytte ud af. Jeg tror, vi har chancen for at komme med i, måske Champions League, hvis vi heldig, i hvert fald Europa League. Vi skal i hvert fald i europæisk fodbold, men nu vil vi se. Lad os komme ind til slutningen af sæsonen, og lad os håbe på det bedste. Og der vi går med nemmer her. Vi er simpelthen sluttet sæsonen af på en 6. plads, men jeg er lidt nervøs, fordi vi har 43 manager rating. Jeg ved ikke helt, hvorfor vi har det. Man kan sige, vi er ikke sluttet på nu. Altså, jeg ved ikke, slut på en UEFA Europa League plads. Hvad? Det er vi sgu da. Hvorfor? 6. pladsen, det er sgu da Europa League. Premier League, slut på en UEFA Europa League plads. Det har vi sgu da. Der er fuck. Vi har en ny sang over os, og de spillere, som der gerne vil ud af klubben, dem skal have solgt en til 100% sikkert. Araujo, han skal skiftes ud, fordi han er stok. Sharpe er blevet 81 rating, hvilket er godt at se, men jeg havde lidt håbet, at Araujo, han ville gå lidt højere op i rating. Jeg tror ikke, jeg kommer til at decidere at sælge ham, men jeg har i hvert fald ikke nogen grund til at bruge ham. Jeg tror, jeg kommer til at bruge ham i stedet for, ja, jeg kommer bare til at bruge en, købe en ny. Men i hvert fald, vi kan se her, hvis lige hurtigt kigger, fordi vi fik en 6. plads sidste sæson, så har vi altså fået hele 58 millioner plus et lønbudget. 58 millioner er ikke meget, men vi har et okay lønbudget. Ikke det bedste, ikke det værste, men vi kan nok godt få noget her for 69 millioner. Så ja. Så der var to spillere, der var sure i klubben, og Aiting, han vil gerne ud, så han er solgt til Monaco for 16 millioner. Lucanets, jeg fik et lunetilbud på ham for Lille, så han er simpelthen lånt ud til Lille. Så de to, de er øde nu. Og det burde gøre vores managering. Den er allerede begyndt at gå lidt vildt smule op, så det er dejligt at se. Men ja, nu skal jeg skrive kontrakter, og så er det tid til, at vi skal købe en ny, hvad hedder det, centralbank, for vi har
vi har omkring 100 millioner til at købe en centralbak, så vi burde have... Ja, vi kommer til at få en god centralbak. Alright, there you go. Lukas Klostermann er simpelthen i klubben. Han er 29 år gammel, og jeg ved godt, han er gammel, men jeg tænker... Nu skal vi bruge en sæson på at komme i Champions League, og så skal vi bruge en sæson på at vinde Champions League. Så det vil sige to sæsoner. Jeg tror, vi skal bruge to sæsoner nu, før vi er færdige med det her. Så forhåbentlig, så kan det lade sig gøre, at han ikke går begynder at derate. Men han er i hvert fald vores nye centrale back, og han er 85 rating. Så han kommer til at passe perfekt hen. Og jeg vil sige, med det hold her, så skulle vi gerne kunne slutte godt. Jeg ved ikke, om jeg skal finde ny til Leo Sharpe eller Amadou på et tidspunkt. Det kan godt være. Men jeg giver det hold her en sæson. Hvis ikke vi slutter top 4, så kan det godt begynde at blive kritisk. Men top 4, det er 100% målet den her sæson her. Alright, vinduet er slut, og vores hold ser rigtig godt ud. Forhåbentlig er det her hold her godt nok til at kunne komme med i Champions League. Lige nu før Premier League, sammen med Liverpool og United, vandt alle de første 4 kampe. Nu er spørgsmålet bare, om vi kan beholde det. Altså, hvis ikke vi vinder Champions League, altså hvis ikke kommer til Champions League den her sæson, så er det skuffet. Så er jeg skuffet mig selv, fordi det skal vi også. Vi kommer til Champions League, så vi skal bare top 4. Så lad os komme til slutningen af sæsonen, og lad os... nu skal jeg lade mig sige, det er tredje gang nu. Vi skal til januar, og forhåbentlig så ligger vi... Ja, godt, I guess. Pisse lort, vi ligger på en 5. plads. Vi ligger med, men vi er lige præcis ude af top 5. Eller ikke ude af top 5, lige præcis ude af top 4. Og jeg magter simpelthen ikke endnu en sæson ude i Europa League. Vi skal i Champions League. Det er sådan, det er. Vi ryger simpelthen ud. Ersten ligger det til på en 3. plads, hvilket er sindssygt. Men det er det holdet, som vi har lige pt. Jeg er ret godt tilfreds. Det næste, der skal ud, det er... Jeg kan ikke rigtig sige... Altså, Amadou måske... Selvom han er blevet 83 som 32 år gammel, hvilket er fedt at se. Leo Sharpe har ikke rigtig lyst til at bytte. Jeg føler ikke rigtig, nogen, jeg skal bytte. Jeg føler ikke, det hold her, det er faktisk bare burde at komme i Champions League. Men det kan godt være, at jeg skal have byttet sådan noget ud, som måske Sharpe bare begynder at tage det daglige ud. Amadou måske, fordi han er gammel. Jeg tror, det bliver Amadou næste gang. Men altså, vi burde jo i princippet have godt nok hold til at gå hele vejen, men ja, nu ser vi. Alright, endnu vindue over. Januar, det plejer altså at være rimelig kedeligt, og det er det, men sandt også den her gang. Det hold her, det skal i Champions League. Der er ikke noget der, så lad os komme ind til slutningen af sæsonen, og lad os håbe på, at vi er top 4. Fordi at nu gider jeg ikke det pisse mere. Nu vinder vi hele lortet. Nu er det nok. Let's fucking go med dem her. Vi er med i Champions League. Endelig sker det. Vi har brugt 6 sæsoner på det. Forhåbentlig kommer vi kun til at bruge 7 sæsoner. Altså, jeg har virkelig håb om, at vi kan vinde det hele sæson. Det her, det er holdet. Jeg tror muligvis, den skal byde næste sæson. Det er måske Amadou. Og det tror jeg, vi kommer til at køre med. Men altså, fra det var 93 spænding. Grand 91, Cirque 90. Det holdet, det er spidsenklassen. Og der er nogle ting... Ja, som sagt. Sharpe Amadou. Det er nok deromkring, det er nok en af de to, der kommer til at bytte ud. Tror Amadou, fordi han er ligesom 33 år gammel nu. Så jeg vil bare... Jeg tror, jeg kommer ned til at blive byttet ham ud, fordi jeg skal ikke kunne risikere, at han begynder at derate mega meget. Men i hvert fald ikke nok med, at vi har vundet Premier League. Mine damer og herrer, det er sket 2 gange nu. Vi har endnu en gang har vi vundet FA Cup'en. Jeg ved ikke, hvordan det kan lade sig gøre. Vi mødte Middlesbrough i finalen, hvilket er lidt sjovt at møde Middlesbrough i FA Cup-finalen, men vi vundet den. Så det er anden gang, det nu sker. Det er lidt sjovt. men vi er top 4, og det er det vigtigste. Så det betyder, at vi endelig er Champions League. Og så fik vi simpelthen en ny central division midt i Florentino, 86 rated. Brugte omkring, hvad var det, 97 millioner? Det var, nej, 107 millioner, Jesus Christ. Lige voldsomt nok, men ved du hvad, det er fint. Han er 86 rated, han er ung. Og han er vores 7-13 division midt her i vores 7. sæson. Mine damer og herrer, jeg tror nu officielt, at vi kan sige, at vi har holdet, der kommer til at vinde hele lortet, du. Så lad os komme i gang med den sæson her. Det, altså, hvis det holder det ikke, vi vinder Champions League i år. Det gør vi. Jeg har bestemt det. Jeg har bare bestemt det. Jeg har bare sagt til mig selv, det gør vi i år. Så det gør vi bare. Det gør vi bare. Og det er vi gode, mine damer og herrer. Vi er slut. Vi køber en spiller fra Florentino. Jeg er lidt bange for, at... vent lige, undskyld mig. Hvad? Okay, inden så har jeg cirka aldrig nogensinde været 90 spillere, så bare begyndt at derate. Jeg ved det ikke helt, uanset hvad. Jeg er lidt bange for, at han ikke er inde, fordi lige nu der er det jo egentlig Traoré, som jeg har her, som by the way er pisselort. Det er jo egentlig ham, som er vores angriber i PT. Jeg håber stadigvæk, at vi kommer til at bakke ud af gruppen, fordi at 3 måneder, eller det er jo nærmest kun nu, det er 1 måned, så er han ude. Så jeg håber ikke, at det kommer til at give alt for meget kaos, men... holdet burde stadigvæk være godt nok til at kunne komme langt i Champions League, så vi krydser fingre. Nej, vi er ankommet til januar, og en eller anden åndssvag årsag, så ligger på en 9. plads. Vi ligger legit på 9. plads i Premier League. Dog kun med 7 point efter afsnit, så alt kan lade sig gøre, men det er stadigvæk ret vildt, hvor dårligt vi har klaret den. Dog, Champions League, der har vi med sanden, hvad hedder det, vi har vundet gruppen. Så det er lidt sjovt, vi vinder over PSG i den gruppe her, selvom vi klarer den dårlige Premier League. Men vi er videre, og vi skal møde Bayern i den første åndssvagsfinale, så det er egentlig nok det, vi kommer til at se lige om lidt.
Jeg er tilfreds, vi er videre. Cirkse kom tilbage, han er allerede blevet 5 rating. Vanvittigt senere. Det holder det vanvittigt. Jabba, han er blevet 2 rating, og han er gået 2 rating op. Pipa er gået op. Det er som om, at lige nu, spiller de ved godt, at vi kommer til Champions League, så de skal lige tage sig sammen her. Det holder han det mentalt. Vi vinder Champions League i år. Let's go. Well, det skete igen. Jeg kom til at gå over, hvad hedder det, jeg kom til at gå forbi, hvad hedder det, deadline day. Men nok om det, vi er på en 6. plads, lige mange point som Arsenal, så det vil sige, hvis vi ikke vinder Champions League i år, så tror jeg stadig, at vi har chancen for at kunne komme med i Champions League næste sæson. Så jeg er rigtig godt tilfreds. Men nu er det tid til Champions League mod Bayern. Let's go. Alright, well, here we go with them her. Vi er simpelthen klar til vores første 8. national. Vi har et fuldt og vildt hold. Ingen spillere skadet, hvilket som er sindssygt godt at se. Det er faktisk vildt nok. Cirkse, han var nede på 89 rating, efter han var skadet i 3 måneder. Han begyndte at derate. Han er allerede tilbage på 91. Men det er fedt at se sådan noget som Sharpe, han er blevet 85. Pipe, han er blevet 84. Hele holdet er spidsenklassen. Og vi husker simpelthen kampen mod Bayern på udebane. Og vi spiller simpelthen 2-1. Vi vinder den første kamp, hvilket som er sindssygt. Så allerede der, mine damer her. Det her, det hvis vi kan vinde Bayern, så kan vi gå langt. Jeg tror vi kommer til at vinde Champions League nu. Well, here we go. Første kamp gik som skulle. Jeg er rigtig glad for, at vi beholdt Amadou, fordi vi mistede Florentino på grund af rødt kort. Og vi har heldigvis en god udskiftning til ham. Men vi holder simpelthen kampen her, og mine damer her, vi spiller 0-0, så det vil sige, at vi er videre. Fuck, hvor lækkert. Vi er simpelthen videre til kvartfinalen. Vi slår Bayern 2-1. Vi slår dem lige præcis, men det vi slår dem, det er stadigvæk nok til, at det er selvfølgelig stadigvæk nok. Vi er ikke bare lidt heldige med, hvem vi har trukket i kvartfinalen. Vi er faktisk utrolig heldige. Vi skal simpelthen spille imod ingen andre end Sporting i kvartfinalen. Jeg håber virkelig, vi kan slå dem fuldstændig. Det burde vi også gerne, og der går 3-1. Vi sønder bomber Sporting, forhåbentlig, med næste kamp. Men altså, ja, vi er heldige med, at vi møder Sporting. Men det sidder til, lige nu så ser vi ud til at være semifinalen. Kamp nummer 2, vi er på udebane den gang, og vi skulle meget gerne slå dem her også, og det gør vi. 3-2 slår vi dem der. Så sammenlagt vinder vi 6, hvad er det, 6-3 tror jeg. Men jeg kan ikke huske, hvordan første kamp blev 3. Ja, 6-3 vinder vi op. Så vi videre i semifinalen med dem her. Vi mangler en. Der er et hold, der står imellem os, og det er simpelthen Liverpool. Et hold står imellem os og Champions League-finalen, og det er Liverpool. Det er altså en lille bitte smule sindssygt. Well, here we go, mine damer og herrer. Vi er på hjemmebane i den første kamp her. Vi har et fuldt vildt hold. Florentino er gået op, hvilket som er godt at se. Jeg tror, det er det. Bakuna er vist også gået op, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker, men i hvert fald, vi husker lidt kampen her. Og vi spiller 2-1. Vi vinder første kamp. Fuck, hvor lækkert. Så lige nu, der er vi i Champions League-finalen, hvis alt det går, som det skal. Alright. Halvdelen arbejdet er afgjort. Vi mangler en kamp mere, og vi spiller... vi slår dem 4-0. Holy shit. Vi er fuldstændig sønderbomber, i hvert fald Liverpool. Hvad er det? 6-1, for vi vandt den første kamp 2-1. 6-1 slår vi simpelthen Liverpool. I den her, vi er i Champions League-finalen. 6-1 slår vi Liverpool i semifinalen, og det betyder, at vi er i finalen. Og i finalen, der skal vi simpelthen spille mod Manchester United. Så mine damer og herrer, lad os komme ned til... Fuck, hvor det vigtigt. 7 sæsoner tog det os at komme i finalen. Nu skal vi bare se, om vi kan få gjort det resten færdigt. Hvis vi lige kigger på, hvordan vi klarer det i Premier League. Fordi jeg tror muligvis, jeg tror vi er i top 4, men jeg tror ikke vi har vundet Premier League på grund af at vi havde en rigtig dårlig start, på grund af Cirkse var skadet. Vi får en 4. plads, så det er altid noget vi får. Altså hvis vi ikke vinder Champions League, så er vi stadig med næste sæson. Men vi skulle også meget gerne vinde Champions League mod United. Men i hvert fald kæmpe finale, en fuld engelsk finale her i Champions League, og vi skal selvfølgelig vinde. Wow, okay, så ikke nok med, at vi spiller imod United, så bliver Champions League-finalen også afholdt på Old Trafford. Så vi har simpelthen en finale på Old Trafford mod United. Det kunne ikke være bedre. Men lad os lige kigge på vores hold her. Vi har Van de Voort, 94 rating, vores målmand, fuldstændig sindssygt. Ej, nu er det 87 rated, 86, 89 og 84, fuldstændig vanvittigt forsvar. Vi har Jabba 85, Florentino 87, Bakayoko 88. Det er fuldstændig sindssygt, at Bakayoko har klaret sig godt, fordi han er jo alligevel... Han er jo alligevel begyndt at være en del op i årene, og alligevel så har han bare gået op i rating. Vi har Grant 92 rating, Bakuna 86 og Cirkse 91. Vanvittigt hold her. Og hvis I lige kigger her. Bakuna, Grant, Piper. Det er de tre spillere, som er på det hold her, som der var her fra starten af. Så alligevel, Huddersfield, hvis I skal lave en karriere mod i virkeligheden, hvis I skal lave en karriere mod i FIFA, så vil det være en god idé at tage Huddersfield, for der er rigtig, rigtig mange gode spillere her. Kig over på deres hold. De har Jonathan David angrebet, sættet til. De har Greenwood, Wan-Bissaka, Leimer, De Jong, Cucurella, Romagnoli, Lopez. De har et rigtig godt hold faktisk, United, så det kan gå hen og blive skræmmet det her. Men vi har et bedre hold. Så lad os komme i gang med Champions League finalen imod United på Old Trafford. Lidt spøjst, men det skal jo ske. Så 7 sæsoner og 2 der, så kommer vi i finalen. Lad os afgøre det. Og lad os vinde Champions League med Huddersfield.
så er vi her med simpelthen, mine damer og herrer. Og jeg skal være at sige, det var på et tidspunkt, hvor jeg tænkte, det godt kan komme til at tage længere tid end sådan noget som... altså, ja, der var et tid, hvor jeg tænkte, kommer vi til at bruge 10 sæsoner på det her? Men altså, det er heldigvis ikke. Men 7 sæsoner alligevel, det er ret meget. Men man kan så også sige, jeg tror, det tager hurtigere og det er nemmere at gøre det her med OB end Huddersfield. Ikke på grund af, at OB er bedre, men bare på grund af, at Huddersfield spiller i England. Og det er så umuligt, det er virkelig svært at spille i England som en klub som Huddersfield, som ligger i Championship. Fordi at det tager så lang tid at komme op af i ranglisten på Premier League, på grund af der er så mange hold, der får så mange penge ved bare at suge på en tiende. Og det er også til Brighton, altså de solgte Femmerike Puig tilbage til Barcelona for 177 millioner. Ja, okay, fair nok. Det er ikke nemt, det er det da ikke. Jeg ved ikke helt, hvordan det er muligt, men sure, altså Ja, det forstår jeg ikke helt det der, men hvad sker der? Så jeg prøver at... Fair nok. Der var en anden forspiller, der bare lige valgte at glemme alt, hvad han nogensinde har lært om forspil. Det er som om, der var en anden, der bare valgte at lade være med... Altså... Ja, jeg fatter ikke det der. 1-0 til United. Fedt. Hold kæft, mand. There we go, mine damer her. Vi er tilbage. 1-1. Godt sammenspil. Og det bliver simpelthen cirka, der gør det. 21 minutter kun spillet. Jeg føler, at jeg har siddet her i... Jeg føler i hvert fald, at vi er i gang med anden halvleg nærmest. Men vi har kun været i gang 21 minutter. Og there we go. Udligner med cirka. Fuck, hvor vigtigt. Jeg synes, jeg spillede bedst i første 20 minutter. Så hvis vi bare fortsætter det her, så kan vi nok godt vinde. There we go, mine damer her. Ingen gang 5 minutter efter... Så gør det simpelthen til 2-1. Fantastisk, mand. Cirkse er on fire. Og there we go. Godt sammenspil der. Bolden fra Bakuna ned i kort hjørne. Og there we go. Må man lægge os bare fladt ned, så man kan regne ud, hvor han skød hen. Fedt. Så 2-1. Vinder kamp 180 grader meget kort tid. Things you love to see. Fuck, hvor lækkert. Oh my god, jeg ved ikke, hvordan bolden der den kom igennem. Altså, det burde jo blive tilladt at forsvare det der, men som har kommet bolden hele vejen ind. Dog så manglede bare lidt det sidste, den røg lige præcis udenom. Men med stor chance, og vi presser seriøst lige nu til 3-1 mål. Fordi at jeg skal fandme ikke smide et dumt mål væk. Og there we go, mine damer og herrer. Så står der simpelthen 3-1. Fuck, et fedt mål alligevel. Jeg havde ikke tænkt, at jeg skulle tage et træk der, men det gjorde jeg. Og for den skarpe vinkel der, så ville de fleste nok tænke, at jeg skulle spare den ind over. Men jeg ved, det kan lade sig gøre, hvis man bare fyrer hårdt nok igennem der. Og der lige whoopty udenom der, og så bare knælde den op i det korte hjørne. Må man så ikke se den komme der, det er jo fuldstændig uforudsigeligt. Men der går 3-1, og nu er jeg rimelig godt tilfreds, fordi nu kan jeg slappe lidt mere af. Jeg troede, at de ville score til 1-0, det kunne blive en svær kamp. Men det er som om lige siden, så er det bare ikke, altså, de har bare ikke fået en fod til jorden. Imagine at komme igennem der. Ja, i hvert fald, there we go, hell I done. Og vi er før 3-1. Jeg er rigtig godt glad for, hvordan vi spiller lige nu. Vi skal bare fortsætte det samme i anden halvleg. Fordi I skal se her, 5-3. Altså, jeg ved ikke, 54-46 boldbesiddelse. Ja, det ved jeg altså godt, det passer, men det er fair. FIFA skal have lov til at sige det. Men 3-1, jeg er glad. Så lad os bare fortsætte det her niveau. Og lad os bare spille samspillet så godt, som vi nu kan. Første halvleg, der synes jeg, at samspillet har været fantastisk. Så lad os fortsætte det. Oh my god. Det synes jeg ved ikke, hvordan det er, men jeg tror... Ja, fordi jeg siger det bare ikke. Sidste gang, jeg har tabt en finale i Reparer Kanemål, det var tilbage i FIFA 20 med Arsenal. Arsenal. Det er sidste gang, jeg tabte en finale. Sådan, jeg ved ikke hvorfor, men jeg føler bare, når jeg har et hold så godt som det her, så er det fysisk helt umuligt for mig at tabe. Og jeg ved godt, det lyder meget... det lyder meget egoistisk, og det lyder meget sådan, at jeg er lidt selvoptaget og lidt selvfed der, men hvad hedder det, det er jo rigtigt, altså, jeg har jo ikke, tabt en Champions League-finale i Reparer Kanemål i så lang tid, og det skyldes jo nok højst sandsynligt af, at, hold da kæft, det skyldes jo nok egentlig af, at jeg tror ultimativt, det er for nemt, når man har så godt et hold her, fordi jeg synes virkelig ikke, der er meget, der er ikke meget udfordring over sværhedsgraden ultimativt, når man, ja, med det hold her. Jeg ved ikke, hvordan det kan lade sig gøre, at vi vinder så stort over United, men... I don't know.
Alright, vi kommer til slutningen, mine damer og herrer, og der er ikke nogen tvivl om, at vi allerede har vundet Champions League. Vi gør det på 7 sæsoner, og jeg er rigtig, rigtig godt tilfreds med holdet. Jeg er rigtig godt tilfreds med, hvordan vi har klaret den her. Skal vi lige have et mål her til sidst? Bare lige prikken over id. Boom. There we go, mine damer og herrer. Vi slutter simpelthen af 5-1 over Manchester United. Scorer et mål i overtiden. Rigtig godt loppet der, Cirkse, og hvad hedder det? Jeg tror, var det Bakuna, der skudde den der? Bakuna og Matata vælger simpelthen at flække den ind der. Jeg tror faktisk, det var Grant. Det var det også. Tager den ned. Fantastisk første berøring, og så laver han en flugter og et langhjørn. Og der vi går med dem her. Vi har simpelthen vores Champions League. Fuldstændig kæmpe smadret United. Jeg ved ikke, hvordan det er, det kunne lade sig gøre det her. Vi var der bagud 1-0 efter meget kort tid. Men vi vinder der vi går. Vi gjorde det. Huddersfield er simpelthen Champions League mester i 2027. Vores hold er vanvittigt. Den her sæson har været vanvittigt. Det er så fedt at vinde. Jeg ved godt, jeg er United-fan. Det gør det ondt. Det gør det. At vinde United. Eller vinde over United på Old Trafford. Men det er samtidig også lidt fedt at vinde over United på Old Trafford. Fordi det er ligesom deres hjemmebane. Men ja, det er det, der går med dem her. Vi er Champions League mestre. Vi skal nyde celebrations. Og så ses vi lige om lidt. Så mine damer og herrer, jeg har glemt at tage mikrofon. Det er altså kun sket en milliard gange i al den tid, jeg har lavet det her video. Og det sker endnu en gang her. Jeg har ikke tæt mikrofon. Så derfor så laver jeg hurtigt en voiceover, hvor jeg siger tak, fordi I så med den her video. Hvis I godt kunne lide den, må I rigtig, rigtig gerne smide et like. Hvis I ikke har subscribet nu, hvis der er kæmpe stor pris, hvis I gerne gør det. Jeg vil lige sige, inden længe, så kommer der en lidt anderledes video. En lidt speciel video. En announcement video om noget, der kommer tilbage her på kanalen, som I skal se frem til. Så tak for med. Vi lader os til at peace. Oh.